Hej, i dag der skal vi sådan, eller skal jeg sådan lave lidt mere naturligt i det. Jeg har sådan naturligt på her, ikke? Men jeg tager sådan lidt mere på. Okay, jeg starter med at tage min eyeliner. Det er bare sådan almindelig sort en. I kan for eksempel købe ind i Macy's eller et eller andet. Det er det for eksempel sådan en rolig. Og så tager jeg det så på herude. Kan lige vise jer det? Herude foran, lige nedenunder. Og så heroppe under. Sådan lige i kanten. Det kan I så selv gøre med. Det var det med det ene øje. Det måske, nej, måske ikke så meget, men så har jeg så min eyeliner på. Det er nok sådan lidt mere festagtigt. Nej, det er egentlig ikke så meget festagtigt, men der er lidt mere pynt på det, kan man sige, hvis det er. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det for. Så vil jeg tage min sådan en almindelig guld en. Det er sådan, den er faktisk købt i USA, så jeg kan faktisk jeg vil bruge den der guldlængde. Den er købt i USA, så det er måske lidt svært at komme derind, men ellers så kan I bare bruge en guldlængde. Det er lidt lige meget hvilken farve der. Så jeg skal lige finde, ikke se hvor han har lagt den der pind. Her på den. Okay. Og den putter I ikke for meget på. Ja. Der er ikke sådan for meget. Så. Kan se det, men. Og. Så kan I tage. Altså, der er ikke så meget over det her. Altså, I skal nok bare have noget mascara på, og så der med eyelineren. Sådan noget. Sådan lidt. Og den her, den er så også købt i USA. Men det er bare sådan en base-agtig. Ved du hvad, den tager vi ikke. Vi tager noget, der er... ja, den her, den er købt i Danmark. Den er købt i Matas. Og det er... man har det der L'Oreal. Og det... det er sådan en base en. Jeg tror ikke, det koster særlig mange penge, men... fuck det. Og den tager I. Så... putter I hernede der. Så. Måske kan man ikke se det så meget, men bedre bliver det altså ikke. Og så kan I for eksempel tage pudder eller et eller andet, hvad I end har lyst til. Fuck, det er lidt dårligt. Det værste video, jeg nogensinde har lavet.
kinderne. Nå, det her, det er en... Ja! Sådan en her. Og den er også bare købt i Matas. Det er helt stort set købt i. Altså, du skal ikke spoil det der lort på mig. Sådan. Okay, og til slut, det er så på læberne, så bruger jeg Den her. Nej, ikke den. Der bruger jeg sådan en Max Factor. Det er faktisk sådan en gennemsigtig en. Den er så hvid her, ikke? Men den er sådan gennemsigtig, når man putter på, og sådan noget dæmmer i. Og den kan man faktisk også bare købe fra Matas. Altså, hvis de er sådan nogle, der havde sådan noget fedt statsligt som mig på læberne, ikke også? Så lader man putte det på. Men her er det. Ja, det er som det her look, jeg har lavet. Og hvis I kan lide det, så kan I jo bruge det. Hvis I ikke kan lide det, så kan I bare lade være. Og I må meget godt skrive i kommentar dernede. Nedenunder. Ja, I ved hvor det er. Og hvis jeg tænker, vi skal lave, mig og Therese, så kan I bare sige til. Nej, det er sjovt. Jeg elsker film. Fuck, jeg er ikke slået.